Hej og velkommen til endnu en video på min kanal. Og i dag, der er det simpelthen endnu mere Ice Cream Simulator. Og siden sidst, der har jeg spillet så meget. Er jeg klar til at se min rebirth? Eller det kan jeg allerede se herop. 50.000 rebirth har jeg. Det er altså rimelig sindssygt. Hvis vi kigger her på most rebirth, så er vi stadig slet ikke tæt på. Dem der har mest, de har 257.000. Så vi er altså stadig meget langt fra at have øh, han nok rebirth til at komme på leaderboard og vi kommer nok aldrig nogensinde til det Øhm, um, ja yeah, desværre, men i hvert fald vi, vi har prøvet og det har det gået rimelig godt Vi har været på leaderboard en gang, jeg tror det er episode 1, så hvis I ikke har set episode 1 af det her Den første video jeg lavede med det her, der nåede vi jo på leaderboardet i stort set alle de her ting der, der var her uh, så, så tænker jeg, det, nu har vi gjort det, men jeg har, jeg har jo farmet en hel del, så vi har fået 300 billioner tokens 400 millioner, gemt så lidt ligegyldigt, dem har jeg ikke rigtig farmet Men der er kommet en, en ny opdatering, som jeg skal vise jer øh, Men lige før det, så prøv at se mit pet Det er level 2100 Det vil sige, at jeg er klar til, når jeg tager mit ice cream frem her Puff, prøv lige at se, for det første er den virkelig grande For det andet, prøv at se hvad der står på den Der står 24.000 nogle steder, 4.000 nogle steder Men prøv at se, når jeg holder den herinde, prøv at se Så får jeg jo virkelig meget, og prøv at se hvor hurtigt det går hvor hurtigt jeg får det her, det er simpelthen på grund af hatte, og jeg kan ikke huske, om jeg har vist jer hatte, uh, det tror jeg faktisk ikke, jeg har, kan vi lige her? se her, prøv at se, vi har, vi har fået så mange penge, at hvad der står herover, der står E, der står alt muligt et tal, og så står der E plus 16, og når, når I kigger herover på folk, der har flest coins, så har de også E, de har E-tal, der står bare, kan I se helt, helt enden, så står der plus 17, og vi har kun plus 16, og most scoops, der er folk, der har plus 18, det er altså rimelig sindssygt her. Så der er folk, der har kommet op på de der E-numre. Jeg ved ikke, hvad det er, men det, det er rimelig sindssygt. Øhm, men i hvert fald, så, hvad hedder det, så skal vi øh, se på, hvad der er kommet i dag. For der er nemlig kommet hatte. Og det kom der faktisk for en lidt tid siden. Men den har måske ikke tjekket helt ud. Men der er kommet de her hatte. Øhm, som man kan se... Okay, der er mange. Er der, er der mange af jer, der kender mig? Det har jeg da lidt som siden at I følger efter mig. <laughs> ja, men i hvert fald, der er kommet de her hatte. Og der kan man se her, at øh, der er kommet hatte for øh, 10.000 gems. Vi har jo 400 millioner, så det skal nok gå, og så er der hatte til 200.000 gems, og det er en mythical hat, og hvis vi klikker på hatte her, så har jeg faktisk købt rimelig mange hatte, som I kan se her, ret mange hatte, øh, men jeg kan vise lige lidt, hvis vi fx klikker på den her hat, så står der, at den giver mig 0,77 gange lick speed, det vil sige, hvor meget, når jeg, når jeg klikker her, så kan I se lick, der står der, hvor, meget, hvor mange gange jeg slækker på isen, øh, og den er rimelig høj, så det er hatte, der gør, at den bliver højere, den der, ja, men så hvis vi nu smutter ind til Skyland, fordi de har før så var der sådan halloween land her, men det er jo ikke Halloween mere, så nu er det kommet Skyland, vi kan lige tage autoclick off, den er lidt irriterende på skærmen her, øh, men der skal man have 10 Rebirth, vi har lige 10 Rebirth, lad os sige det sådan, og så det man kan herinde, det er simpelthen, at man kan få sådan nogle her Skycon, som I kan se herude til øh, siden, eller er token hedder det, der har jeg 400 millioner af de her air tokens Og jeg skal nok vise jer hvordan man får de her air tokens lige om lidt Men det man kan bruge air tokens til Det er simpelthen at man kan gå herover til den her Og så for 400.000 air tokens Så kan man købe en winged hat Så før var der mythical som var det bedste Og så nu har de lavet en ny opdatering Som giver de her hatte Og så fik jeg lige en et eller andet winged blindfold of justice Og så nu kan vi gå her ind i hatte Og så kan vi scrolle ned Og så kan vi se at den her den giver 0,83 øh, speed. Men i kan se, jeg har allerede equip nummer 1 og equip nummer 2. Man kan kun have to på. Og så klikker vi på den her. Den giver 0,9. Og den er rimelig god, så giver den her 0,84, 8,35. Men så har jeg valgt den bedste, nemlig 0,9. Og den her, som er 0,75. Det er de to bedste, jeg har lige nu. Hvis vi kigger på alle dem her. yes, så det er de to bedste, som jeg også har på nu. Og det er, at det ligner ikke hatte, det ligner vinger. Men prøv at se, hvis I kigger på mig. Prøv at se, så kan I se her. den er på på en måde, men det ligner bare vinger. Men ja, det er også vinger, kan man sige, der står winged. Så jeg ved ikke, hvad jeg, hvad jeg sagde, men der, der er, der en kæmpe form af en hat her, så det, det er det mærkeligt. Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad det der er. Det, det er nok bare et eller andet for sjov. Men den må du få de her coins på. Det er at se, der står her. Portal til Ari. Sælg dine scoops for Air tokens 100 Rebirth. Så man skal altså have 100 Rebirth for at kunne, for at kunne gøre det her. Og, øh, men det er jo ikke særlig svært. Så det man gør, det er at du går ind, og så de her, det her som du har her. Lige nu har jeg rimelig mange coins. Så går jeg her ind. Nej, men det er faktisk ikke coins, men den kigger på, den kigger på hvor mange øh, ice ting her. Så lige nu har jeg 1 million af de her scoops her. Lad os prøve at få 2 millioner, og så lad os prøve at sælge dem, og se hvor mange er tokens vi får. Så hvis vi lige kan få autoclick on, og så sælger vi lige her, så gør vi sådan der. Bum, 2,3, så sælger vi. Bum, 3 billioner har vi nu. Så det løber vi i hvert fald ikke tør for, lad os sige det sådan. Så ja, det er i hvert fald, det, det er det bedste. Men jeg, er faktisk ikke sikker på, om jeg har de bedste. Jeg har nok ikke de bedste hatte, men jeg har i hvert fald nogle rimelig gode hatte. Øhm, men så det man også kan Det er at man kan gå ind her i shop Og så er der jo kommet nye ting Fordi cones der er jo kommet Det er jo lidt ligegyldigt Fordi det er capacity Det var meget jeg kan holde Og jeg har jo den der uendelighedsting Så de cones er lidt ligegyldigt Så er der flavors Så er der øhm, smag Og så går vi ned til den allerbedste Som er lemon berry Der skal jeg klare sky tower op i 5 For at unlock den Og jeg har faktisk prøvet mm. den der skytower tower op i 5 Og den er svær Den kunne jeg faktisk ikke engang klare og den tror jeg ikke, jeg kommer til at kunne klare, for jeg hader faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, hader jeg sådan lidt Roblox parkour eller Roblox op -i ting. Jeg er ikke så god til det, jeg kan ikke så godt lide det og sådan noget, så jeg ved ikke, om jeg har lyst til det her. Um, men uh, for at være ærlig, det er jo lidt ligegyldigt. Altså, vi kan jo rebirth hver gang, jeg klikker en gang. Altså hver gang, jeg klikker en gang, med nu skal i din hånd en gang, så får vi nok penge til at kunne rebirth. Så klikker vi en gang, så får vi nok penge til at kunne, når vi lige skal over i sælgeområdet selvfølgelig, herover Bum, det er nok penge til at Rebirth, så vi behøver jo ikke at sælge dem for flere penge, det er lidt ligegyldigt Men så er der pets her, og øh, lige nu har vi pettet øh, den der sis throw Den her tror jeg vi har, hvis vi klikker her Den der sis throw har vi Så er der kommet flere pets, der er nemlig kommet helt ned til Devil Bro Og den giver 650 plus scoops Problemet er, at jeg ikke køber den, fordi, eller jeg har den faktisk, der står half her Men problemet, og jeg har allerede fået den til 169 Problemet er bare Prøv at se her, den er level 169 Det vil sige, at den giver 169 scoops mere Så hver gang jeg trykker her, så får jeg jo 1000, kan i se der, 8000, 9000 1000, fordi det er, jo, det er jo Så mange scoops, hvis det nu er At jeg for eksempel øh, tager sys på Som har allerede, den er level 2000 Og kl så klikker jeg her så får jeg 4.000, 34.000, 39.000. Altså jeg får meget mere med den her, fordi at den er jo højere level. Så jeg vil jo ikke engang, level, jeg jo ikke engang, øh, hvad hedder det nu, få den, eller jeg vil ikke engang prøve at level den her op, fordi det tager lang tid. Så jeg vil hellere bare level den her øh, højere op. Så det er jo rimelig godt. Så er der øh, food her, og så er der kommet en Mr. Pringles, som jeg faktisk allerede har taget på. Den kostede 6 millioner gems. Vi har 400 millioner gems. Så den har jeg taget på, og den giver nu 525 plus experience til mit pet. Så det går rimelig hurtigt. Det er faktisk rimelig godt det her. Øhm, og så kan man også samle, hvis du ikke har nok rebirth til at kunne komme ind til den der deroppe. Så kan du bare, øh, hvad hedder det nu? Øh, ja, samle de der air coins på den her. Øh, men det her op alle det der oppe er. Og der er 1, 2, 3, 4 og 5. Og hvis vi bare lige prøver at gå ind i 5'eren her. Jeg har faktisk allerede prøvet den. Den er ret så svær. Så det man gør, det er at man starter her. Og så går man herop, Og heroppe, det er ikke så svært. Så løber vi her. Men så bliver det svært, når man skal, venligvis... Ja, allerede. Der blev det allerede svært. Det er, det, er nok ikke svært for jer. Nogle af jer måske. Men det er svært for mig. Det er svært for mig. Så skal man herop. Og herop. Åh. Oh. Uh, yes, okay, og så sådan der Så nu begynder det at svært så skal vi hoppe på sådan nogle her Jep, Åh, oh, ja, der løber jeg så for langt, det er selvfølgelig alt. Jeg er virkelig dårlig til de her, de her parkour øh, op i noget Og jeg synes heller ikke, det er sådan særlig sjovt Ligesom hvis ligesom der af jer, der følger min Minecraft kanal Så er jeg heller ikke så glad for parkour der Så det hænger jo nok sammen Det hænger jo nok en del sammen og så endelig, når man er kommet forbi det der sted, som jeg faktisk allerede er faldet på en billion gange, øh, eller kan jeg overhovedet komme op på, sådan der, og så vi prøver lige hurtigt, en gang, ja, yep, tak, ja, og så der, og så hopper man for langt. Hvorfor hopper jeg altid for langt? Ja, jeg, jeg hader virkelig det her parkour. Det er altså ikke, det er ikke sjovt, det er ikke sjovt. Jeg ved ikke om, når jeg har set nu, nemlig at det er mange, eller hvad hedder det nu, Oppe videoer er, hvad hedder det, show, som eller som er populære mange folk ser op i videoer. Og jeg ved ikke, synes jeg skal jeg skal, hvad hedder det, begynde at lave op i videoer. Prøv at skrive ned i kommentarerne, om I synes det, om I, om I synes det er sjovt at se mig rage i op i videoer, for jeg laver næsten kun Nej, nu skal du lige nu skal du lige flytte. Dig. Jeg skal faktisk lidt forbi der. skub, skub. What? Lost connection? Nej, nej, nej. Men jeg ja, som sagt må I gerne lige skrive om jeg skal lave op i videoer og se mig falde om om igen Fordi det, de, de ser ret populære ud, altså der er rigtig mange der ser dem Men, øh, men personligt, så synes jeg ikke i er særlig sjovt øhm, Og så har, har jeg også bare, jeg laver kun simulatorspil her på kanalen Og der er mange der skriver ja til at jeg kun laver simulatorspil Fordi det selvfølgelig er det ikke noget andet, for der er mange der spiller simulatorspil Men der, der er også mange der spiller alle mulige forskellige slags spil Og, øh, og så tænkte jeg at jeg ville skille mig lidt ud ved kun at lave simulatorspil Øh, I skal bare lige vide noget, jeg har faktisk aldrig nået så langt. Vent! Vent! What? Jeg klarede den? What? I har ingen anelse om, jeg sad en halv time i går og prøvede at klare den der, og så kan jeg bare klare den nu? Okay, det ser bare ud som om, jeg er den største noob. Okay, det er jeg jo så ikke, når jeg har klaret den, men altså alligevel. Okay, så klarede vi den. Vent, så kan vi faktisk godt få... Cone flavor, øh, uh, flavors, tror jeg der. What? Okay, men skriv lige ned, hvis I gerne vil se mig bare lave nogle opgaver. i, eller I synes, at simulatorspil er fint nok. Okay, unlocked. Øh, uh, Unlock Equip Skin Så Så har vi den bedste Jeg tænker egentlig det vi lige prøver at gøre ikke? Det er at vi lige prøver at se hvor, hvor højt E Men hvorfor virker Hvorfor får jeg ikke scoops igen er, er, der nu Er der nu at connection nu lost Men de står godt der Nå vent Hvorfor Jeg får ikke noget Kan I ikke se det Kan I se jeg får slet ikke noget Det er meget mærkeligt det her Okay nu virker det Men det jeg vil sige var, at jeg vil prøve at se, hvor meget jeg egentlig kan få hvor højt et antal coins jeg kan få Jeg ved at coins er ret ligegyldigt Men hvis vi nu prøver at se Hvor mange scoops her vi kan få Vi er jo lige nu på 2 millioner Og hvis jeg sælger det lige om lidt Fordi nu har vi jo lige fået En ny af de her ice cream ting Der gør at vi sælger for mere Så vi burde faktisk sælge for rigtig meget Plus at som vi måske ved Så hver gang man rebirther Så sælger jeg øh, hvad hedder det, coins for mere. Så det vil sige, at nu har jeg 50.000 rebirth, så jeg burde sælge for ret mange coins. Så hvis vi nu bare prøver at skaffe en hel masse af det her. Bare gå rundt her og holder den inde. Og det går er, at vi har nogle rimelig gode hatte. Jeg skal bare lige se, hvad der er egentlig heroppe. Der er ikke rigtig noget som helst overhovedet. Er der overhovedet noget nyt, der er kommet, man kan købe Game Passes? Um, det ser ikke sådan ud. Det kunne være, at der var kommet et eller andet... Uh, Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad der, hvad der skulle være kommet, men ja, det, der er ikke kommet noget nyt. Okay, øh, men i hvert fald, så tror jeg simpelthen bare, at jeg lige farmer en hel masse af det her. Og, øh, og så kan vi også, samtidig med at farme, kan jeg måske også prøve at købe nogle af dem her og se. Fordi lige nu har vi hatte, der er øh, de bedste hatte, jeg har i hvert fald. Og det er en på øh, 0,87 og 0,9. Og det er jo rimelig god i forhold til alle de andre, men det kan jo være, at der er nogle bedre. Så jeg tror, at det jeg gør, det er simpelthen, at jeg står bare og farmer en hel masse af de her scoops samtidig med, at jeg åbner en hel masse af de her winged ting her, så kan vi prøve at se, om, øh, om jeg kan få en eller anden virkelig god hat. Og så skal jeg selvfølgelig nok komme tilbage igen, når det er, at ja, jeg ligesom har fået en bedre hat, eller har fået nok, som jeg føler, nok her scoops, så jeg føler, at, at vi ligesom kan sælge og se, hvor mange coins vi egentlig får ud af det. Og nu er vi lige ved at ramme 40 millioner. Sådan der, så har vi ramt 40 millioner scoops. Og faktisk har jeg også fået en hel masse af de her hatte. En hel masse nye hatte. Og prøv at se, det var her vi var før. Og prøv at se nu, alt det der er videre. Så lad os lige prøve at kigge og se, om der er noget bedre. Lad os se, om der er noget, der er over 9. Eller på 9. Okay, så vi kigger. 8,6. 5 er den høj. 9. Dominus Imperius What? Vi har fået en der er bedre? Okay, så den skal faktisk skiftes ud med den her Det vil sige det er nummer 2 Så Dominus Imperius Equip nummer 2 Okay, lad os lige se om der er noget der er bedre 1.9 Ice Wing Okay, så Icewing er stadig Okay, 1.89 det er også rimelig godt Og er der noget bedre her? Oh! En mere af dem her, Equip 1 Vent, er der noget bedre end den der? Fordi det er jo en Dominus. Dominus plejer altid at være det allerbedste, der er. Øh, lad os lige prøve at kigge her, om der er noget, der er bedre. Det tror jeg faktisk ikke, der er. Nej, det ser så ikke sådan ud alt det, man har vi haft. Så nu har vi faktisk to, og vi har faktisk kun to. Og jeg tror lidt, det er den bedste Dominus Imperius. Og øh, hvor er den henne? Nu kan jeg ikke finde den. Der var i hvert fald to. Der, den ene Dominus Imperius, og den anden, den er der. Okay, så nu er det... Det What? Jeg tror faktisk, det er den bedste. Lad os lige prøve. Okay, nu går det også. Jeg ved ikke, man kan... Okay, okay, nu går det hurtigt. Jeg ved ikke, om man kan se, om det går hurtigere. Men det er i hvert fald de bedste. Jeg tror, det er de to bedste hatte, der faktisk er overhovedet. Så det var da meget rart lige at få de to bedste hatte. Og nu er vi klar til at sælge. Er vi klar? Bum! Men nu får vi kun plus 15. Først stod der plus 16. Hmm. Der står plus 16 før. Nu står der kun plus 15. Men det var mærkeligt. Nå. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kunne sælge før faktisk, siden det var så meget. Men det var, nå, okay. Plus 15. Okay. Jamen, uh, det, det, er jo stadig rimelig meget. Men det er altså ikke så meget. Vi kunne også have gået ind til tokenmanden her, og så kunne vi have solgt for lidt. Vi kunne også have gået ind til gemmanden og solgt sådan her. Men nu har vi, ja, nu har vi det her, så det er jo også, det er også fint nok. Men, uh, men nu tænker jeg egentlig bare lige at vi rebirther Så vi lige får det der stortal væk Jeg ved ikke hvorfor Det er fint nok Men uh, jeg tror egentlig at uh, Jeg ved ikke om det var for en video Det var bare lige en lille hurtig video Jeg lige ville lave Om at vi har fået Nu har vi fået de to bedste hatte Vi har fået uh, Den bedste ice cream ting deromme Vi har haft 50.000 rebirth Altså Det er helt sindssygt Men i hvert fald så tror jeg så at, at det var altid en video Jeg håber at I nåede den Hvis I gjorde Må jeg da mange smide et like Og subscribe til min kanal Og så er der en at sige Ind at vi ses i næste video Ej.